Hej, jeg hedder Leif Pettersson, og jeg er den nye forstander på Mariager Højskole. Vi glæder os rigtig meget til at modtage jer på Sommerhøjskole her den 2. august i år. Og Sommerhøjskolen kommer jo på mange måder til at ligne sig selv. Der er skønt i Mariager, dejlig natur, og der kommer til at være rigtig god undervisning, og musik og sang og spisning og fællesskab og forskellige aktiviteter på Sommerhøjskolen i år. Så det bliver rigtig, rigtig dejligt at være med for jer alle sammen, og vi vil gøre vores bedste til at give jer et godt kursus. Så er der selvfølgelig også det, at vi har en coronavirus på spil. Så hvis nu kurset mod forventning skulle blive aflyst, eller du selv er nødt til at melde fra, så får du selvfølgelig alle dine penge tilbage. Derudover så er der på nuværende tidspunkt her i maj måned en masse regler, vi skal forholde os til. Og det regner vi med bliver lidt lempeligere, når Sommerhøjskolen starter op. Men vi vil gerne forsikre jer om, at vi i hvert fald ved, hvad der skal til i forhold til hygiejne, i forhold til afstand, i forhold til rengøring, i forhold til, hvordan vi spiser, og hvordan vi sover, og hvilke toiletter man bruger, osv. osv. Det er vi rigtig godt inde i, fordi vi både har efterskoleelever, der er på efterskolen nu, og vi også har højskoleelever, som snart kommer ind. Så når sommerskolen starter, så ved vi lige præcis, hvordan vi skal forebygge og holde afstand og alle de krav, der vil være til det. Så vi satser på at se dig og glæder os rigtig meget til at byde jer velkommen til Sommerhøjskolen på Mariager Højskole.